har bare været spurgt til dig, din børn. Og jeg var gået til det 4 år, mand. Jeg er 4 år i Taberland. Faktisk 2 uger, men jeg er slet ikke bedre end dig. Okay? Skal jeg bevise det? Ja, det er så meget bedre end dig. Nå, skal jeg så bevise, at jeg er bedst, eller hvad? Jeg er bedst, for jeg er gået til det 2 uger. Jeg går til det i 0 uger. Der! Ej, det er altså bedst med 3. Og for helvede, hvor du dum, mand. Kæft. Jeg sagde jo, jeg var dårligere end dig.